Giv gas. Vi kører. Kom så, Søren. En ene omgang. Skammen er med. Lav nu cirkler med røven. Ryst med røven. Lav nogle smarte cirkler, som kvinderne kan lide. Søren. Søren, som kvinderne kan lide. Kom så. Ryst med røven. Jeg er et nøgen menneske. Søren, ikke det der. Som kvinderne kan Ej, lide. hvor det kører. Nej, hvor det kører. Din er godt nok, du er pissefuld. Det er det ikke. Hey! Kom så, Søren. Ej. Ej. Jeg fik 69. Det skal nok være godt. Ej, hvor er det ærgerligt, strenge ikke er, fordi jeg